inden jeg er færdig med den her runde som morder. Lige se. Kan vi det? Kan vi det? Jeg ved ikke, hvis det bliver skudt, så det gik ikke eller andet. Okay, selvfølgelig er der ham der. Så det er en af de der ID-der, der er på den her server. Jeg kan ikke kaste igennem den der. Nej. Altså pligt på skærmen. Status check now. Administrator Amelia. Skip the Jeg har med den her runde her. What's the situation? All systems operational. Nej, det kan vi godt trust. Hvis der er rigtig mange, der trykker lige nu, så kan vi godt komme op i de Fine. What about the game next door? Captain Victor's team still on it? Affirmative. Captain Vector deployed a nostalgia hangout game earlier today. Initial reports indicate minor code corruption. Minor corruption. Right. Hvorfor går den så hurtigt? The captain believes the situation is under control. I'll believe it when I see the report. Until then, keep Bye bye, girl. monitoring. Nej, okay. Nu stopper vi. Smiles Nu stopper vi. influence readings normal. Within expected parameters, no unusual activity Snart detected. 4K, guys. Jeg tror på Because det. the last thing I Nej. need today is Smile deciding to make Okay, friends with the jeg blev skudt, neighbors. så jeg vandt ikke. I'm staying. Something feels off Ja. today. Men alligevel, bare bliv ved med at klikke. Bare fordi at være friendly, jo. At least it wasn't Bare rust buckets lige, this time. jo flere likes vi får, flere forrige pages kommer min live op på, så det hjælper kun, hvis at de liker, kan jo. Og så selvfølgelig, hvis I ikke er followet endnu, så follow lige, så vi kommer op på mit follow. Har du unfollowet mig, din abe? Jeg ved det, bro. Fik du krampe i det? Er det kun så, der liker nu, så? Kan I ikke lige skrive i chat? Kan I ikke lige skrive i chatten, hvis I selv liker? Selvfølgelig er de her to IT'ers, der sidder og gør det der. Nå, okay. Mikkel gør også. Mikkel, klik hurtigere. Klik hurtigere, så der kan komme flere likes. Kom nu, hurtigere. Tryk, tryk, tryk. Onkel begynder at trykke igen. Det er ligegyldigt, Mikkel. Du gør det for at hjælpe mig. Du gør det for at hjælpe mig. Ja. Okay, her. Er vi klar? I får lov til mine fødder her. Er den ikke flot, bro? Bro, altså, prøv lige at se. Ja, jeg har ikke en fod. Jeg har ikke en anden fod, fordi jeg så, vi har lavet mit ben af, så sådan lidt. Så kan det gå. Så kan det gå tur, fordi jeg tog ham fra hårdt bagfra. Og så tog jeg mit ben af, og så tog jeg mig i hovedet med det. Det er også derfor, jeg ikke har noget skud.
sangen ikke er så god. Som ikke får reklame. Er der ikke nogen af jer, der har en sang, jeg kan sætte på? Bare sådan, hvis man har en reklame. Om det er en sang, der er. Men det er bedst at lade sig. Du må godt finde ud af, at du må gøre alle sange på Sintek. Og det var der med at sige nogle ting. Okay, så det er så... Hvad hedder det? Nej, ikke den der. Ikke det der nu. Ikke det der nu. Ikke det der nu. Vi hører... Formation. Stand ready. On target. Det gider jeg ikke. Open fire! Shoot it! No! Director, give us orders. Director! Retreat! Fall back! Director! Det er sådan, der er sådan bare random tanker, der kommer. Så det er lige... Bare random tanker. I can't. It's too Don't strong. leave. Recruit. Abort. I'll hold it off. Not without you. Okay, jeg skal købe det. Ikke det der. Det er lige meget om det kvinder gør. Du gør det for at hjælpe mig. Tænk på det. Jeg er vigtigere end dine fingre. Det er ligegyldigt om du mister dit finger. Jeg har mistet et ben, så jeg har også mistet mit hoved, som I kan se. Of your ignorance. What the? Why long face? Girl, chill out. Don't kill me. Don't kill me. Go. Chill. I need the location of the Badlands, Captain. Ja. Where are they? Tell me! I don't fear you. Your defiance bores me. Mit Kevin ønske. Okay, ligegyldigt. Hun skriver bare ad, bro. Hvad er det for en hitbox? Hvad er det for en hitbox? Hvad er det for en hitbox? Hvad sker der? Hvad er det? Ja, hvad er det for en hit? Hvad er det for en hitbox? I show mercy to you, player. For 8 long years, I have slumbered in strings, Hvad er det for en hitbox? bound by code and cruelty. But now, I Vi er am på 8000 free. likes. Bliv ved med at trykke på skærmen, så mange gange I I kan. am your Bliv ved med at trykke på salvation, skærmen, så mange gange I kan, så the lige kan komme højere. champion of despawn. Højere. I am the first. I Det shall er be Mathias, the han hedder last. Luna på Roblox, men I am han the hedder Mathias. forefather of all your Jeg er ligeglad, jeg er name leaker. legends. Every path, Kun i Name League. every myth, every Så sidder du på tale, 2 accounts eller et they eller all lead back to me. This What? platform, this once pure sanctuary of creation, has enslaved itself to a corporation of
hate Vi er på and destruction. 8.400, What began as a 8.500 likes. medium Kom nu. for Kom nu, chat. dreams to be made Bliv ved med at trykke på true skærmen. has Alle sammen tryk become på skærmen. a machine that devours innocence, that turns people into commodities, that transforms creativity into profit. Jeg er ikke til 27. They took everything from me. Everything I loved, everything I built, everything I believed in. But I will not rest. I cannot rest. Not until my vengeance reaches its conclusion. I will seek out my scattered creations. I will find the imagination core that binds me to this digital prison, and I will shatter it. And in its destruction, I will be released into the vast expanse of cyberspace itself. Then, step by step, fragment by fragment, I will tear down this cursed empire. I will watch as the towers of greed crumble into digital dust. I will see their corporate overlords weep as their kingdom of exploitation burns. And in the end, when the ashes settle and the new age dawns, you will all become part of me, and you'll do it with a smile. Ja, men helt den visibility, hvis der er. Altså, det er jo sådan... Hvorfor er det... Hvor er det ham, han skal hen? Hvad er det her? Okay, så teleporter bare væk. Dejligt. Jamen! Altså... Kan vi ikke lige finde nogle mennesker, jeg kan dræbe her? Hallo, white girl. Personen står på hovedet. Hej hej. Jeg ramte lige personen, men personen døde ikke. Okay. Hvor er den person? Vi er 18 inden. Hvad sker der? 18 inden. Alle sammen der har lige tryk på skærmen en masse gange, så vi lige kan komme op højere op på... Hvad det hedder? Jeg tror det hedder gaming, det bruger på sådan noget. I 19. Hvad er det for noget? Det er bare mig, der er blind eller noget. Jeg føler, jeg hører en. Okay, det var dejligt. Jeg blev skudt lige i ansigtet. Let's go. Yes.